det er Allans Bandit. Traxxas Bandit, men den har brækket en bærarm. Jeg tror, Allan han har valgt at straffe med en ordentlig tur ind i en kantsten eller et eller andet. Bærarmen er i hvert fald brækket. Heldigvis er bærarmen noget af det nemmeste at skifte på en Bandit, så den her video kommer til at handle om, hvor nemt det egentlig er at skifte en forreste bærarm på en Traxxas Bandit. Så hvis I kommer med her en gang, sådan der, så zoomer vi godt ind, så vi kan se, hvad der foregår hernede. Og faktisk kan man lave sådan en reparation helt uden at tage karossen af, det er faktisk lidt vildt. Det jeg skal gøre, det er, at jeg lige skal have den gamle bærearm af. Der sidder en skrue ind igennem her, en skrue, som holder støddæmperen, og der sidder faktisk en skrue herude, som er knækket af, som egentlig kører helt ind i C-hoppen. Og hvis vi bare tager og skruer skruen ud af bærearmen her foran, og til støddæmperen, og så skal jeg lige have, ja, den kunne jeg faktisk sige ud, den stump her, den skal jeg lige have løsnet også. Sådan der. Så kan man hive skruen ud, som holder C-hoppen herinde på plads. Lad os få hævet bæren ud. Skruen, som holder bæren, har egentlig kun givet det første lille korte stykke. Derefter er det bare en pind, som bæren kan vugge omkring, eller give sig omkring. Så der er egentlig kun givet på det stykke heroppe. Så kan man pille hele bæren af og skrue støddæmperen ud, sådan her, og så skal man bare finde en ny bærarm, som tilsvarer den gamle. Og delen til den her bane, den hedder 2531X. Kan man ikke se, den samme bærarm? Jo, det kan man godt. Og det er forreste bærarm, den passer både i højre og i venstre side af banen. Så den skal sådan set bare på, og for at jeg kan komme lidt nemmere til, så skruer jeg lige forhjulet af, så kan man lidt nemmere komme til at spænde den fast ude i C-hoppen herude ved hjulet. C-hoppen er den del, som er herude, hvor styrespillen den drejer inde i. Jeg kan lige hive splitten herude, så den i hvert fald ikke falder væk. Så lad os få C-hoppen gjort fast i bærearmen, sådan der, så skal jeg bare have skruen ind igennem, og den bider faktisk ude i bærearmen, så det lille bitte stykke gevind, der er på skruen herude, den bider faktisk fat i bærearmen herude, så den skal vi lige have i, sådan der, og hele vejen igennem C-hoppen, og så kan jeg lige spænde den fast, og så kan man se, så kan bærearmen, den kan frit bevæge sig inde i C-hoppen, men den er spændt fast, så den kan ikke ryge ud. Sådan der. Så skal jeg have bærearmen sat fast på bulkheaden herinde, eller inde ved hjulet, og det foregår på præcis samme måde i skruen. Få det hele spændt godt fast. Og så skal jeg have støddæmperen spændt fast i bærearmen, og der sidder lige en skrue herinde ved midten, man skal have puttet tilbage i, som lever igennem støddæmperens bund hele vejen ind og tager fat ind i bærearmen. Sådan der. Så sidder støddæmperen på plads, så mangler egentlig kun at komme hjul tilbage på Allans Bandit. Sådan der. Og der skal jeg lige have den forreste aksel tilbage på plads. Den falder ud, når man lige vender Banditen om. Sådan der. Og splitten igennem. Således. Hjulet på, og der sidder sådan en, der er ingen sekskant i den her Bandit. Nogle af dem har, nogle af dem har ikke. Det er den ældre model, så den har ikke. Der skal hjulet lige passe ned over splitten, der er på akslen. Sådan der, og så kan man simpelthen spænde hjulmetrikken fast igen. Sådan der. Så er Allans Bandit køreklar igen.